Så er der lige en film om, hvordan man kommer ind på Frederiksberg Bibliotek, hvis man hedder Johnny. Det er ned ad rampen. Det er dogmekamera, håndholdt. Ind her. Vi skal ned til sorteringsanlægget. Der er 2 veje, når vi kommer herhen til. Man kan stikke bagom her, og man kan fortsætte herned og dreje til højre. Så tager vi den vej, vi plejer at gå. Så er vi nede ved apparatet. Det er så her, vi skal have sænket den ned på nogle store i-jern. For lige en kig hernede af. Her er anden del. Og lige ned den her vej. Jeg sagde først, der var 2 veje, så vil man komme ned i bunden her, og denne her vej. Og tilbage igen. Det må være fint. Hej.